Kirkeøen Karlo, af jord er du kommet, til jord skal du blive, af jorden skal du igen opstå. Amen. Sofie. Ja? Sofie, Ja? jeg er bange for døden. Jeg kan ikke sove. Carlo. Nå, ligger du og tænker på døden nu? Ja, midt om, det er fordi, der er helt mørkt. Nej. Jamen, hvad tænker du så? Jamen, jeg er bange for, at man bliver helt alene, når man dør. Og så er der helt mørkt, og man er helt ensom. Nej. Ja, ved du hvad, Carlo, jeg tror, at vi i morgen, så må vi gå ud og spørge nogle folk om, hvad de tror, der sker efter døden. Så tror du, der er andre, der har det ligesom mig? Jeg er sikker på, at der er andre, der har det ligesom dig. Ja, det undersøger vi i morgen. Okay. Okay, så kom her lidt tættere på, så sådan der, det skal nok gå, Carlo. Ikke? Jeg er lige her. Godnat, Sofie. Godnat. Så tænker jeg tit på, hvad der sker, når jeg skal dø. Om jeg skal komme ned i en kiste og bare ligge i mørkhed og være ensom. Eller jeg skal komme ud og leve et nyt liv i en anden person eller noget. Det er jeg tit også bange for, hvis jeg bare skal ligge alene i en kiste og være helt ensom der. Ej, altså det er præcis sådan, jeg har det. Ved du hvad? Vi er nødt til at spørge. Vi er nødt til at spørge en, der er død, så vi kan finde ud af, hvad der faktisk sker. Ej, Carlo, vi kan jo ikke spørge de døde. Men prøv at vent. Jeg kender en rigtig sød bedemand, som vi kan tage ud og spørge, fordi de der bedemænd, de ved noget om døden. Ja, det var en god idé. Lad os komme afsted. Så Carlo, nu er vi på vej hen til bedemanden, som ved en masse om de døde. Ja, det er godt. Det er lige præcis det, vi har brug for at vide jo. Ja, det er det. Se, så kører toget. Hej, Lone. Hej, Sofie. Ej, jeg er så glad for, at vi kan komme her. Hvor er det dejligt at se dig, Carlo, og velkommen til. Jeg tænkte på, om, altså, når man har set en død, så har du så nogensinde set, at de bevægede sig? Nej, jeg har aldrig set en død bevæge sig. Jeg har aldrig været i tvivl om, at dem, jeg har lagt i kiste, har været døde. Så de har heller ikke lavet nogen lyde? Nej. Eller noget? Aldrig. Ikke det mindste. Okay, Lone. Hvad tror du så, der sker, når man er død, hvis man ikke ligger og krasser på låget? Så tror jeg, at ens sjæl bliver sat fri, og kroppen, den skal forgå. Den bliver til jord, som præsten siger inde i kirken. Men sjælen bliver sat fri. Jeg har en kiste, Carlo, hvis du gerne vil se, hvordan sådan en ser ud. Wow. Skal vi kigge på den, Sofie? Ja, det synes jeg er sådan en god idé. Hvad med, at du prøver at komme ned og ligge i den? Altså helt ned i den? Ja, helt ned i den. Det kunne godt være. Altså, Prøv at se her. Jeg løfter lige låget af, så kan du se. Så, Carlo. Nu kommer du herned og ligge i kisten. Ja, jeg er klar, Sofie. Det er godt. Sådan der. Så, og låget på. Okay, ja. Bare kom. Godt. Huha, der er blevet helt mørkt nu. Ej, der er mørkt. Der er godt nok mørkt, hva'? Men jeg tror måske ikke, der er noget at være bange for, fordi når man er død, så er man her jo slet ikke. Ligesom Lone siger, så er sjælen måske et helt andet sted. Eller også er man bare væk. Så er det slet ikke så slemt. Hej, Carlo. Hej Sofie. Øj, hvordan var det? Det var slet ikke så slemt. Det var næsten ligesom at sove. Okay, hvor er det godt. Nu tager jeg dig lige op igen. Det har været en god dag i dag, synes jeg, Sofie. Ja, det har det nemlig, Carlo. Men jeg har tænkt på noget. Ja. Nu har vi fundet ud af, hvad folk synes om døden. Men hvad tænker du, Sofie? Du er jo præst. Ja, Carlo. Jamen altså, jeg tror på, at når vi en dag ikke skal være her på jorden mere, når vi er døde, så skal vi være sammen med Gud. Og vi skal være et sted, hvor der er rigtig godt at være. Et sted, hvor vi kan være os selv. Og så tror jeg også på, at vi skal møde dem, som er døde nu her i vores liv. Altså vores bedstefar eller bedstemor, eller min far, som også er død. Ham tror jeg på, at jeg skal se igen. Og det glæder jeg mig til.
Den tanke kan jeg godt lide, Sofie. Ja, Så er døden ikke så slem, nemlig. nej. Så nu kan du trygt lægge dig ned og sove. Ja, jeg er også træt. Det har været en lang dag. Godnat, Carlo. Ja, godnat, Sofie.